Jakob, nu står vi nede ved banen, som så småt er ved at blive lagt færdig. Kan du fortælle mig lidt om overvejelserne bag, at vi har fået leveret så stort et stykke arbejde, som der egentlig er blevet gjort her i det sidste halvanden måned siden? Jeg tror, overvejelsen er rimelig åbenlyse for de fleste. Det er, at vi igennem mange år, i virkeligheden har det været diskuteret siden den første kamp i Parken i 92, om græsset var et nationalstadion værdigt. I 2020 fik man så lavet et større dybdegående arbejde i at sige, hvordan kunne man optimere forholdene herinde. Og det viste en række forskellige forhold, som man kunne justere på for at få et mere optimalt banesetup. Og de ting holdt op mod hinanden, samtidig med, at der var en lang, lang vinterpause i år, fordi der var et VM, der blev afholdt i Katar. Så var det her det helt rigtige tidspunkt for os at lave det her løft af banen, som vi herinde mener er meget, meget nødvendigt. Det er jo en vigtig del i forhold til, hvad det er, man ligesom føler, man bliver mødt med, når man kommer til en fodboldkamp, men for den så skyld også, når man sidder derhjemme og kigger på. Jo, hvordan skal det ligesom være med til at højne den der totaloplevelse, som vi jo har meget stor fokus på? Altså det, vi allerhelst ønsker, det er jo bare, at folk stopper og diskuterer banen, fordi den bare er, som den skal være. At det er sådan en ting, som man ikke har et behov for. Og man så kunne være med til at bidrage til noget positivt, at andre spillere og andre ting godt kan lide at komme herinde. Altså grundlæggende, når vi er et hold, der gerne vil spille dominerende fodbold, så er en mark nok en større fordel for vores gennemsnitlige modstandere end os selv. Og hvis vi kigger på sådan den her investering, som der jo ligger bag, som jo alligevel er en del penge, der er postet i forhold til hele arbejdet med strategi og så videre. Hvor vigtigt en element har det været i de overvejelser? Man kan sige, det har selvfølgelig været et vigtigt element, og det der også, man skal sige, det er, at altså, man kan kigge på projektet her. Nye har I stået også og kigget fra vinduerne, hvordan det har kørt rundt i 3 måneder med traktor nærmest døgnet rundt. Det er et kæmpe projekt, der har været 270 lastbiler involveret i at køre ting frem og tilbage. Det er bare et kæmpestort projekt, og det er det længste, man har været gravet ned, kan man sige, i de 30 år, at parken har eksisteret. Så det er helt ned til at sige, hvor er de gamle dræn? Hvordan skal der være et vandingsanlæg? Hvordan skal vi dræne i dag? Hvordan skal vi varme banen? Hvordan skal vi gøre det hele? Og til sidst, hvordan er det, vi kan lægge noget græs, som så holder ovenpå? Nu har vi jo ligesom lovet, at helt ned i materien omkring præcis, hvad der er sket osv., det vil jeg ikke udfordre dig på, fordi det lader vi ligesom Thijs, vores greenkeeper, gå lidt nærmere ned i dybden omkring de ting der. Men kan du sådan måske bare lige kort opsummere, hvad det er for nogle ting, vi har kastet os over her? Jamen, en af de vigtigste elementer, det er, at tidligere der var banen, det var én bane, og det er det så stadigvæk, men nu er den opdelt i nogle zoner nedunder, så man kan i virkeligheden have sensor ned i banen. Så nu kan du se på en app, om banen er tørstig, eller om eller om den har brug for lys, eller om den har brug for noget varme. Og det vil sige, også ud fra et bæredygtighedsperspektiv, så virker det jo helt tosset at skulle varme en hel bane op, hvis det er et lille område, der har brug for varme og andre ting. Så derfor er der lagt nogle sensor i, der fortæller os om banens tilstand, og derfor kan vi agere meget mere specifikt, så vi ikke står et eller andet sted og siger, okay, nu kommer vi til at gøre noget skade et andet sted, fordi vi skal gøre noget godt et andet sted. Derudover så har der været en række forhold, blandt andet har vandingen simpelthen ikke kunne vande hele banen samtidig, og i særdeleshed, det her det er anekdotisk, men i særdeleshed under en kamp, hvis der var mange, der var på toilettet samtidig, og det ikke var et separat vandsystem, så kunne man faktisk ikke vande ud til kanten, når man nogen har måske oplevet herinde, man kun vander et lille område ad gangen. Det var simpelthen fordi, at der forsvandt tryk herinde, når man var på toilettet. Det samme også i forhold til varmen. Det varme, der kom ind i den ene ende, det var simpelthen koldt, da det kom ud i den anden, så man kunne ikke varme hele banen. Så det er virkelig en fuldstændig modernisering af det her. Det er så heller ikke overraskende, at der er sket noget på teknologien på de 30 år siden, man har været så dybt sidst. Så. Og nu kan vi jo se frem til en del koncerter, som ligger til sommer og andre events og sådan nogle ting. Hvad er overvejelserne og tanken, man kan sige, på bagkant af det? Ja, man kan sige, det vigtige her er, at vi har også ønsket et setup, hvor man skal kunne være et multivenue, så vi skal kunne have koncerter på et nationalstadion i Danmark. Det skal vi kunne have i parken. Så derfor har vi også arbejdet med, hvad kræver det for banen? Hvad er det for en type bane, skal du have? Hybridgræs i det her tilfælde. Hvornår skal den sås, der hvor den bliver groet, for at den har den optimale styrke til at kunne klare måske en koncert, som kommer uden for sæson. Det betyder også, at vi til sommer her har 5 koncerter. Det er der ikke nogen bane, der holder til, så det betyder, at vi skal lægge en ny bane der. Men så er planen, at den skal kunne ligge et år og stå knivskarpt et år. Og planen er også, at vi gerne vil ind og holde en koncert i mellemtiden for at teste, om det kan lade sig gøre. Det kræver så også noget nyt gulv, som man igen, teknologien har udviklet sig meget de sidste 30 år. Der findes nogle nye gulvplader, som gør, at græs kan ånde, og ja, det testede vi faktisk engang sidste år, men nu vil vi teste til en koncert her i år. Så vi tror på, at hvis man gør det på den her måde, jamen så har du en knivskarp bane til fodboldkampe, du har et koncertvindue, hvor du kan have rigtig mange events inde, og så kan du lige klemme en enkelt eller to events inde uden for sæsonen, eller uden for koncertsæsonen i fodboldsæsonen, men at du ikke kan se det på banen, når vi spiller næste søndag.
Jeg tænker, der er vel også noget i, at man jo ikke bare sådan kan sige, okay, nu, fordi der kan jo komme uforudsete vejrudfordringer eller andre ting, som gør, at vi jo ikke bare kan garantere, at banen bare står for evigt knivskarpt. Hvad kan man sige omkring det? Jamen, selvfølgelig er det levende organismer, og jeg tror alle her, vi flytter et eller andet sted i et lukket rum, hvis den her ikke står skarpt til første kamp. Men faktum er jo, at det er jo et levende organ, så selvfølgelig er der procesrisiko. Der kan komme en kamp til den første kamp, hvor der simpelthen er en snestorm, og det hele ligger under sne, og så må man jo tage det derfra. Men i den bro, der normalt skal være i omkring et fodboldklub, der skal vi simpelthen kunne levere en topbane. Det er ikke sagt, at der kan komme nogle værlige forhold, fordi vi har med naturligt materiale at gøre. Det er jo ikke en kunstbane, det er en hybridbane, som er en kombination af kunst og rigtig græs. Så nu glæder vi os til, at det bliver første hjemmekamp, hvor vi kan byde velkommen til foråret og en ordentlig bane. Ja, det gør vi.